Hej. Tobias spiller på en lille guitar. Ja, det hedder en charango. Charango. Og her har vi Sofie. Hej. Sofie spiller på den store bas. Ja. Det hedder faktisk en kontrabas. Skal vi gå i gang? Ja, lad os gå i gang. Det er vores hus. Ja, det er vores hus. Her bor vi. Ja, Ja. ja bare Sofie og mig. Ja. Far, Tobias og mig. Ja. Ja, sådan er det. Ja, sådan er det. Men Tobias, Ja. jeg har en overraskelse. Har du en overraskelse? Nå, Der kommer nogen. der kommer nogen. Sofie siger, at der kommer nogen. Ja, Men Sofie, hvordan ved du det? fordi at vi har fået et brev. Et brev? Nå. Er der kommet et brev til os? Ja, Ja. der er kommet et brev til os. Og hvad står der i brevet? Der står, at der kommer nogen. Og hvem er det, der kommer? Nogen? Og hvem er nogen? Det er nogen, der gør os glade. Nå. Ja, Er det nogen, du kender? ja, det er nogen, jeg kender. Og hvornår kommer der nogen? I dag. Nå. Altså nu? Ja, nu. Nu. Ja. Jamen Tobias, Ja. så er jeg jo travlt. Nå. Sofie, hun er travlt. La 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 la. Tobias? Ja. Tag lige den her. Jeg har travlt. En sag. La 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 la. La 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 la. La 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 la. En hammer. Så mangler jeg bare nogle søm. Jeg mangler lige nogle søm. Sofie, jeg tror måske, jeg har nogle søm her i lommen. Det. Ja, Tak. værsgo. 1, 2, 3 søm. En skruemaskine. Den skal jeg også bruge. Jeg mangler bare lige nogle skruer. Jeg mangler altså lige nogle skruer. Sofie, måske har jeg nogle skruer her i lommen. Har vi det? Ja, Tak. værsgo. 1, 2, 3 skruer. Han spiller musik på tænderne. Ej, Tobias. Jeg er næsten færdig. Jeg mangler bare lige noget, jeg kan måle med. Jeg mangler noget, jeg kan måle med. Sofie, måske har jeg en tommestok her i lommen. Har du det? Ja, Tak. værsgo. Og noget, jeg kan tegne en streg med. Ja, måske har jeg en blyant. Tak, Tobias. Værsgo. Hey, nu har jeg alt det, jeg skal bruge. La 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 la. En sand. La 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 la. En hammer. La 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 la. Og en skruemaskine. La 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 la. En klokkestok. Og en blyant.
Nå, det er det, du laver. Ja, jeg saber. Hvad mon det bliver til? Sabe, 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 hvad må det bliver til? Sabe, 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 hvad må det bliver til? Sabe, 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 hvad må det bliver til? Det er meget spændende. Men Sofie, hvad skal du med den der? Slå søm i. Hvad siger du? Slå søm i. Nå, slå søm i. Hvad mon det bliver til? Hammer, banke, banke, hvad mon det bliver til? Hammer, banke, banke, hvad mon det bliver til? Hammer, banke, banke, hvad mon det bliver til? Det er meget spændende. Nå, et hus. Ja, et hus. Ja. Men der mangler en dør. Ja, Der mangler altså en dør. ja, der mangler der en dør. Ja. Men Sofie, måske har jeg en dør her i lommen. Har du det? Ja. Det er en god lomme, den der. Ja. Og se. Den passer. Nå ja. Og hvad skal der nu i? En skrue i. Er I klar? Så klar. Der skal en skrue i. Skrue, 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 der skal en skrue i. Skrue, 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 der skal en skrue i. Skrue, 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 der skal en skrue i. Det er fantastisk. Det er rigtig godt. Det er fantastisk. Er det ikke flot? Det er fantastisk. Det er rigtig godt. Det er fantastisk. Er det ikke flot? Sådan. Et hus lige oven på vores hus. Ja. Et hus med en dør Ja. og et vindue Ja. og en skorsten. En skorsten. Ja. Ej, Tobias. Det der, det er ikke en skorsten. Det er en flagstang. Nå, men så er det jo et hus med en dør, et vindue og en flagstang. Med et flag. Prøv at se. En flag. Ja. Nå ja. Haha. Men, altså, hvem er det, der skal bo i det der hus? Prøv at se. Kan du ikke se, hvem det er? Nå. Nå, jo. Jo, det er sådan en... det er sådan en... Altså, Tobias, synes du, det der, det ligner en hund? Nej, Tobias. Det er ikke en hund. Nå. Nej. Nå, nej. Det er en... Miau. Miau. En kat? Miau. Nej, Tobias, det er ikke en kat. Så det er en... En abe? Nej, det er ikke en abe. Så... er det så en... En hest? Nej, det er ikke en hest. En ko? Nej, det er ikke en ko. Er vi ude i... Gris? Ja. Nej. Hvad så med... Giraf? Ja. Nej. Fisk? Ja. Niks. Ah! En elefant? Ej, Tobias, altså. Det er da ikke en elefant. Men jeg gætter da aldrig, hvem der skal bo i det lille hus. Nej, du gætter det aldrig. Men nu skal jeg fortælle dig det. Ja. Det er noget rødt Ja, det kan jeg godt se. og blødt. Og blødt. Ja,
Og en lille smule gul. En lille smule gult. Ja, det er noget, der gør os glade. Noget, der gør os glade? Ja. Nej, jeg kan næsten slet ikke vente. Vente. Ja? Men vente, det er lige det, vi skal. Ja, vi skal jo vente på det, der er rødt. Og blødt. Og lidt gult. Ja, det, der gør os glade. Men Tobias, Ja. det er så kedeligt at vente. Ja. Vente, vente, vente. Bare stå og vente. Sofie. Vi skal bare vente. Bare det kommer snart. Det vi venter på. Vente, vente, vente. Bare stå og vente. Vi skal bare vente. Bare det kommer snart. Det vi venter på. Vente, vente, vente. Ej. Og bare stå og vente. Vi skal bare vente. Bare det kommer snart. Det vi venter på. Det vi venter på. Tobias, nu tror jeg snart, der kommer nogen. Tror du det? Ja, jeg bliver simpelthen nødt til at spille på min klarinet. Ja. Kommer der nogen der? Nej, Kommer der nogen der? nej, Hvad med der? nej. Jeg synes, jeg har hørt noget. Hører vi os det? Hvad nu det er, vi venter på? Hvad nu det er, der er rødt? Hvad nu det er, der er blødt? Hvad nu det er, der er gult? Hvad nu det er, vi venter på? Ja, Sofie, sig det nu. Hvad er det, vi venter på? Nogen. Og nu tror jeg altså snart, der kommer nogen. Tror du det? Ja, det tror Nå jeg. ja, Nu kommer nogen. nu har vi jo ventet. Så nu sker der snart noget. Ja. Tobias, Ja. jeg kigger ud af vinduet. Jamen, så sætter jeg mig her på kassen og holder øje. Nej, Det var da jo da. Der kommer altså ikke nogen. Jeg kunne heller ikke se noget.
sådan en. Jamen Sofia, der kommer nogen. Nej, se. Der var du jo! Ja. Hej! Goddag, det er mig, der er Sofie. Ja, det er mig, der er Tobias. Velkommen. Ja, velkommen til. Vi bor her. Ja, vi bor her i det her hus. Jeg tror altså gerne, den vil sige hej til jer. Så... Kan I vinke? Kan I det? Hej. Hej. Og se lige. Den er rød. Ja, og blød. Ja, og en lille smule gul. En lille smule gul. Ja, og nu kan jeg mærke, at jeg bliver helt glad. Ja, jeg bliver da også helt glad. Ja. Hey, og prøv lige at se. Deroppe. Nå ja, Sofie, hun har bygget et hus til dig. Ja, lige oven på vores hus. Ja, et hus med en dør og et vindue og en flagstang. Ja, med et flag med dig på. Ja. Så kan du sidde lige heroppe. Så kan du kigge ud over det hele. Værsgo. Sådan der. Ja. Så kan I vinke til. Kan I det? Hej. Den er rød og lidt gul og meget blød. Ja, en til. Nej. Jamen, goddag. Ja, goddag og velkommen til. Ja, jeg hedder Tobias. Jeg bor i det her hus, altså sammen med Sofie. Nå, en til. Ja, goddag. Ja, jeg hedder Tobias. Ja, jeg bor i det her hus. Jeg er sammen med... En til. Jamen, goddag og velkommen. Ja, jeg hedder Tobias. Jeg bor i det her hus sammen med... En lille en. Hej. Ja, jeg hedder Tobias. Ja, jeg bor i det her hus. Jeg er sammen med Sofie. Men nu kommer der ikke flere, vel? Hold da op! Hold da op! Nej, Sofie! Prøv lige at se, hvor mange der er! Sofia! Nej, Kom! nej! Nu er der virkelig kommet nogen. Ja. Goddag og velkommen. Hej. Goddag, det er mig, der er Sofie. Ja, det er alle børnene. Det er børn. Og det er Tobias. Ja, goddag. Ja, og det her, det er vores hus. Velkommen. Ja, velkommen til. Sådan. Ja. Jeg har jo faktisk også bygget et hus til jer. Ja, det er lige deroppe. Og jeg har brugt min sav og min hammer og min skruemaskine. Ja, og så 3 skruer og 3 søm, som du havde i lommen, ikke Tobias? Jo. Ja, sådan. Og de kan alle sammen være der. Prøv lige at se. Ej, hvor er I mange. De kan da godt være her, men Sofie, du tror da ikke, altså de alle sammen kan være oppe i det lille hus der. Jo, for det der hus, det er sådan et, der er lille udenpå, men stort indeni. Lille udenpå og stort indeni. Det er smart. Men Tobias, Ja. nu er de alle sammen kommet. Ja. Skal vi så ikke holde en fest? Jo, skal vi holde en fest? Skal vi ikke holde en fest? Jo, vi skal Vil holde I en være fest. med til at holde en fest? Ja. Hej, hvor godt. Prøv at høre. Så skal vi lige bruge nogle flag. Ja. Er der nogen, der har nogle flag med? Ja, så er der nogle flag. Ja, vi har brug for nogle flag med. Jamen, måske. Jeg har måske nogle flag her i lommen. I lommen? Ja. Tobias, har du alting i lommen? Nej, ikke alting. Altså, kun det, man har brug for. Wow, det er godt nok smart. Okay. Det er meget smart. Ja. Må jeg lige høre jer? Kan I huske den der? Hvad er det for en? Ja! Og hvad så med? Ja! Og hvad med? Ja! Det er god. Og hvad med? Ja! Der var nogle voksne, der kunne. Det var flot. Og hvad med den der? Ja, det er rigtigt. En hest, ja. Ja. Men Det. Tobias, hvad med den anden side? Ja, hvad? Gud, ja.
Men jeg tror måske, jeg har nogle flere her i lommen. Tobias, man kan altid regne med dig. Nå ja. Ej, så starter vi med den der. Og med den lange hals. Ja. Ved I, hvad den hedder? Ja! Sådan. Og så tager vi... Ja! Og... Og... Ja. Og så har vi... Ja, hvor er det gode. Rigtig gode. Ja. Jamen, Sofie, det er jo alle dem her, der ikke kommer i dag. Nej, de kommer ikke i dag. Nej. Men det kan jo være, at de kommer en anden dag. Nå ja. Så må jeg bygge et nyt hus. Lidt større måske. Nå ja, okay. Det er større. Ej, det der, det er godt. Det er festmusik. Jeg elsker fest. Ja, det gør jeg også. Kan I også godt lide festmusik? Ja, ja. Okay. Men jeg kan i hvert fald se, at den her, den elsker festmusik. Ja. Det kan man se på den skæve smil. Se her. Så den lige sidder på bassen her. Okay. Sidder du godt der? Nu skal vi til at holde en fest. Er I klar? 1, 2, 3, 4. Vi har fået gæster, det er nogen vi godt kan lide. Nogle rigtig sjove gæster, de kom lige forbi. Hey, hold fast, for nu bliver det altså vildt. Ja. Vi har fået gæster, det er nogen vi godt kan lide. Nogle rigtig sjove gæster, de kom lige forbi. Og nu er det jeres tur til at komme op på jeres fødder. Op og stå alle sammen. Ja, Jeg kommer op foran, hvis også de voksne, hvis de kan stadigvæk. Ja, rigtig godt. Ja, stå i her. Sådan. De er klar. Så er det nu, vi skal hoppe op. Hoppe op. Hoppe op, hoppe ned. Hop, hop. Så er det nu, vi skal hoppe op. Hoppe op. Hoppe op, hoppe ned. Hoppe mere op. Vi hopper og hopper. Hopper og hopper ned. Hopper og hopper. Hopper og hopper ned. Så Så er det nu, vi skal dreje rundt. Jeg kom helt op foran, hvis I vil. Ja. Så er det nu, vi skal dreje rundt. Dreje rundt, dreje rundt. Vi drejer og drejer. Drejer rundt og rundt. Vi drejer og drejer. Drejer rundt og rundt. Så er det nu, vi skal klappe, klappe, klappe. Klappe, klappe, klappe. Klappe, klappe, klappe. Klappe, klappe, klappe. Vi klapper og klapper, klappe, klappe, klap. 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 Ej, hvor er det gode. Til at hoppe og dreje og klappe. Og nu, så er det nu, vi skal sidde ned. Nu er festen forbi. Så er det nu, vi skal sidde ned. Nu er festen forbi. Så er det nu, vi skal sidde ned. Nu er festen forbi. Så er det nu, vi skal sidde ned. For nu er festen forbi. Du er altså helt grundtosset. Gjorde du også det? Det tror jeg, han gjorde. Skal du her på sidde sammen med dine venner? Sådan. Vi fik nogle gæster. Det er nogen, vi godt kan lide. Nogle rigtig sjove gæster. De kom lige. Fik nogle gæster, det er nogen vi godt kan. Nogle rigtig sjove gæster, de kom lige for. Yes, Ja. jeg så nogen deroppe. Så du nogen deroppe? Jeg så lige nogen. Jeg kan også godt. Der er jo. Jamen, der var nogen oppe på taget. Så I også nogen? En gul en. Det var det, jeg så. Jeg så jo ikke nogen. Jeg så altså ikke nogen. Men Sofie,
Men Sofie, der er et eller andet i min lomme. Men der er så meget i din lomme. Jo, men Sofie, der er så noget i. Der er nogen i min lomme. Det var jo dig, jeg så. Var det det? Jamen, hej. Hvordan er du kommet ned i Tobias' lomme? Ja, hvordan er du kommet ned i min lomme? Goddag, det er mig, der er Sofie. Ja, Velkommen. det er mig, der er Tobias. Ja. Ja, vi bor i det her hus, jo. Ja. Jeg tror altså gerne, den vil sige hej til dig. Kan I vinke? Hey, og se lige. Den er jo gul. Ja. Og blød. Ja, og en lille smule rød. Nå ja. Og nu er jeg fuldstændig glad. Ja, jeg er også fuldstændig glad. Ja. Men hey, du er jo kommet lige til sovetid. Nå ja. Pyt med det. I morgen, så holder vi en til fest. Ja. Så kan du være med. Jo. Men nu, kære venner, nu er det sovetid. Sofie, tror du ikke, de kan sove derinde alle sammen? Prøv lige at se, hvor mange der er. Selvfølgelig. Det kan det sagtens, for det er sådan et hus, der er lille udenpå, med en stor indeni. Det er altså vildt smart. Ja, det er det. Tobias, Ja. skal du ikke sige godnat? Jo. Godnat. Vil du også sige godnat? Godnat, så godt. Vil du ikke sove? Vil du ikke sove? Ved du hvad, vi putter de andre først. Ja, lad os gøre det. Godnat. Så godt. Nej, godnat. Så godt. Godnat. Gud og rødt og blødt. Sov nu, sov nu. Sødt. Ja, sov sødt og godt. Og blødt. Vi har hele huset fuld. Ja, det har vi i hvert fald til Må man sige. Godnat. Af rødt og blødt og gul. Stråling. Nogen kom forbi. Nogen vi godt kan lide. Ja, det er meget godt. Ja. Vi glæder gul og rød. Ligesom jer. Rød og Gul og blød. meget, meget blød der. Det er Rød og gul og blød. Hey Tobias, Ja. kunne du tænke dig at se huset indeni? Ja, det kunne jeg godt tænke mig at se. Okay, så prøv lige at komme her. Ja. Godnat. Wow, er det kæmpe stort indeni. Ja, det var det, jeg sagde. Der er seng over det hele. Ja. I må gerne hoppe lidt i sengen. Ja. Men snart skal I sove. Ja. Husk at børste tænder. De hopper rundt og børster tænder i sengen. Godnat. Det ser helt vildt ud. Godnat alle sammen. Godnat. Og også dig jo. Siger I lige godnat? Ja, hov. Nu er det altså sovetid. Nu skal du lægge dig ned. Men Sofie, kan du ikke spille lidt klarinet for mig? Det lyder godt. Jeg tror, du skal synge lidt mere. Ja. Nu er det nat, godnat. Hund og fisker og kat. Til alle jer, der bor. Og her på denne jord. Se, det virkede. Det virkede. Sofie, det var da en fantastisk overraskelse. Det var det. Ja, det var det. Nu bor vi her. Ja, dig og mig og mange flere. Sådan er det.
skubber vi så dybt vi kan. Prøv det. Godt nok mange børn. Vi har jo sådan set lagt vores nye venner i seng. Nu skal vi sove. Men jeg tænker, at måske kunne I godt tænke jer at sige hej til dem. Hvis nu lige der er 2 af dem, der ikke sover. Det er der. Dem herinde. Så må I komme op. De er ret lysvågne. Er de vågne? Så må I komme op og sige hej til dem. Men I er simpelthen så mange børn i dag, så vi må gøre det lidt med de små måske. Ja, vi kan starte med de små, og så kan man gå ud af hånden. Ja. Så hvis I voksne hjælper os lidt, så tjekker vi op noget med her. og sige hej til dem.